Hvad synes du om, hvordan skal vi løse det her problem med krig? Altså, jeg mener, vi skal til at starte med Rusland. Altså, det er helt tosset, at vi er ved at sætte sådan en spiral. Og derfor glæder vi faktisk, at vi har været i kontakt med det. Jeg tror, man rent faktisk begynder at bruge vores egen udenrigsminister. Og tale også om det. Altså, hvor det ender, det ved jeg ikke. Men det er det til at kunne være. Er vi færdige? Og så ikke bare lære. Det er ikke Danmark, der anerkender, at krigen er Rusland. Vi vil jo ikke anerkende det. Altså, vi skal acceptere, at det er nok med Ukraine, og det er nok med Danmark. Og så uden at skulle anerkende det, og uden at skulle fortsætte sådan noget, så bare stille op, og så må man så selvfølgelig være militært færdigt. Det er ikke Novorossia Today, som vi har set.